Goddag, velkommen til Wine Factory. Vi står her på træningspladsen før DM i Benchmaning. Hvad hedder det? Det er ude fra Valby Station. Jeg ved ikke, hvad hedder vej. Den hedder Lyshøjskovvej. Og Tobias er i gang med at skænke bag skiltet. Og det er jo sådan den opvarmning her. Udover det, så har vi jo den her med. Det er kuglepennen. Kuglepennen, der har ført alle vores svar til begge tidligere events. Den har vi med. Den bruger vi igen. Sådan. Så er der held i sprøjen. Ja. Og der, op. Tobias, det er andre folks egen del, det der. Vi vender frygteligt tilbage. Igen. Jeg er også med. Vi står og vender på Rødt her. Vi skal lige ned. Det er Hotel Restaurantskolen. Det er en vildsmænding, vi har afholdt jo. For 3-4 og 4 år træk nu. Danmarksmesterskabet i vildsmænding. Så hvad er vi på vej ned nu? Vi har lige afsluttet vores træningssession. Det var ikke så godt. Det var en middel. Ah. Okay. Hvor mange vin var der? 17. Nej, 5. 5. Hvor mange er de? Ish. 0. 0. Ikke 0, nogen 0 rigtigt. Helt rigtigt. Mark havde en rigtig, men Tobias var ikke enig, så det giver en halv. Og jeg trukkede, ja. Så, men vi håber på, at vi kan gøre det bedre ind til konkurrencen. Og løbende så laver vi laver sådan nogle lille små opdateringer, sådan, og så klipper det hele sammen på et tidspunkt. Det bliver ret sjovt. Så vi ses. Welcome to Wine Factory igen. Federico Leoraglo, mit CLM, yeah. Han blev nummer 2 sidste år, og vi skal gerne, altså vores absolut fineste mål, fineste fornemmeste mål, vi ringer op ad dronningen, hvis det sker, det er, at vi skal have en placering over dem. Det er første mål. Andet mål, det er en 10, det er en top 10. Tredje mål, det er top 3. Fjerde mål, det er, eller femte, det må være at vinde. Det er mange mål. Har du nogen kompetencer? Så længe vi slår jeres. Jamen det. Der er det gode jo, at en af jer kommer til at være, slå et af målene. Det er det. Også bliver en draw. Ja. Det så er det også der. Så bliver det sådan det. Det er lidt ringende det. Nå, men igen, vi holder lykkelig opdatering. Kig rundt, alle folk er på plads. Og kommer den fjerde omgang af DM. Det er skønt at se jer. Efterhånden så kender vi jo hinanden så godt, så mange er, så vi har valgt at røve os lidt tættere sammen. Ikke? Det bliver sådan lidt hyggeligere i år. Velkommen tilbage. Til rigtig meget. Vi er til DM i bilspaning. Det ved vi godt. Og vi er færdige med første hit. Det gik okay, synes jeg. Jeg synes, der var mange vin. Jeg synes, vi havde en idé om alle vin. Men nu her for eksempel den sidste. Vi er overbevist om, det er Cabernet, men det var sgu nok ikke fra Bordeaux, som vi endte på, at skulle nok oversøge. Jeg skal ikke lidt pisse irriterende at sidde og tænke på nu. Men sådan er det. Sådan er det. Sådan er gamet. Vi blev siddende, stille og roligt, Mark ud af tis. Andre folk står og ryger, nede og spiser pesto, for at være smidt og fuldstændig op. Vi blev siddende, taget stille og roligt, sende fokus, hold fokus. Og vi glæder os rigtig, rigtig meget til andet hele, se hvad for nogle vin der putte på der. Altså første hit, det var helt vanvittigt, der var sherryvin, der var vin, der var gået over, der var gammel vin, det var meget, meget mærkeligt og meget, meget spændende og sjovt. Så vi glæder os. Jamen, vi havde lidt håbet på, at vi ville have en force i andet helt, da vi ikke er ude at ryge, og det vi ikke har spist pesto. Men det var som om, at niveauet steg faktisk i andet helt. Vi havde ikke særlig godt andet helt, vi var meget i tvivl. Vi var meget indbyrdes tvivl også, hvem der skulle være. Vi fik faktisk nogle venner. Lige, det lagde sig igen, og vi fik skrevet noget ned på dem alle, så det er også vigtigt. Jeg er ikke fortrystningsfuld, det vil jeg sige. Lad os se, hvad der sker. Hvad siger Morten? Jeg synes, at den konkurrence er en skændsel. Jeg synes, at... De serverede for gammel vin igen. Jamen, jeg synes faktisk, at... Jeg synes faktisk, at det har været relativt svært. Der var mange, hvor jeg sad og var sådan lidt halvblank, og der var meget tvivl. Det var sådan meget svært at pinpointe over faktisk. Så galt det var oversygt, eller europæisk. Det er sådan lidt... Så ja, jeg ved heller ikke, hvordan der mødes. Det er sådan lidt halv om halv. Så, men vi vender tilbage. Yes. Cut, Ellie. Ja, konkurrence gik jo ikke så med at håbe. Vi tabte. Okay. Det er nummer 14, og Tobias græd. Når tykke stråler. Elefantsår. Du vil gerne komme ind og sige noget, Tobias. Han er for ked af det, til at sige noget stadigvæk. Men så fik vi en lille balance.
Hov. Hvad var det? Hvor er vi henne? På La Buga. Er det godt? Sådan. Er det okay, sådan en trøsterpræmie? Det føles så meget rart at stå 3. præmiepladsen og 12. pladsen. Altså, jeg nævnte jo tidligere, at vi skulle slå et vist hold. Gjorde vi det? Nej. Vi var 2 pladser fra dem. De fik en 12. plads, ikke? Nej, lidt skidt. Du behøver ikke blive så dårligt, det her, vel? Nej. Tobias, har du noget at tilføje?